Så har vi afholdt det sidste workshop her for i år. Vi kommer tilbage til næste år, og allerede, jeg tror det er den 25. januar, der er vi tilbage med en workshop. Den her workshop, vi lige har afholdt, der var der 5 personer med, og der startede vi med en masse teori, hvor vi fik snakket en masse om materiale og sikkerhed, og hvad for nogle materialer vi vil bruge hvor. Derefter så gik vi på værkstedet, og der var vi inde i nogle timer og reparere på nogle af jeres kajakker. Der går vi i dybden med, hvordan man laver, nu var det her i dag, der var det fiberkajakker, og der var vi inde og reparere nogle skader, og vi lavede lidt genkodskader. Vi kunne også kigge på en hel masse med skæg og roer og den slags ting. Men det var det sådan ligesom ikke rigtig basis for. Men alle de workshops, vi laver, de er altid trukket ud fra jeres behov, og på den måde så vil det aldrig være ens, de workshops, vi laver. Men vi får gået det igennem, som der er behov for, og bliver gennemarbejdet. Samtidig så afsluttes det med, at I alle sammen får en mappe, hvor der står de vigtigste ting og telefonnummer, hvor I kan købe de materialer, der er brug for. Jeg håber, vi ses til næste år, og jeg regner med at komme ud i en masse både klubber og afholde os her på værkstedet. Tak for det.